Du synger? Ja, jeg synger, du laver melodi. Okay, der var engang en lille elefant, og den var meget sød. Den var sort, så den var ikke helt normal. Den gik og spiste mikrofoner, især sådan nogle her, som vi synger i. Den synes, de smagte rigtig godt, og den levede i Island, eller på Island, eller hvad det hedder, ikke? Og er vi færdige med sangen? Vil du høre det selv? Prøv at synge. Prøv at synge. Sig noget. Skal jeg sige noget? Ja, jeg ved det. Okay. Hej, hej, hej. Ej, den er så sjov. Katrine, sig lige noget. Hej. Hej. Hvad laver? Hvad jeg laver? Hvad? Okay, nu er det tid til vejret. Nu vil jeg lige fortælle jer lidt om vejret de kommende dage. Nu er det jo blevet sommer, så nu begynder solen jo at skinne, og det kan blive op til 45 grader, og det bliver nok en hedebølge sommer. Ej, det er meget varmt. Der er lige en lille smule blæst, men altså, sådan er vejret jo. Danmark er lidt mærkeligt, så vejret er ikke normalt. Og i morgen, der vil der komme en orkan. Ikke så godt, men sådan er Danmark jo. Det er jo ikke et helt normalt land, men ja, sådan er det jo. Og på i overmorgen, der bliver vejret, der vil det begynde at sne. Der vil komme snebrud. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men I ved... Nej, det er sådan her. Men I ved jo godt, hvad jeg mener, ikke? Og der kan komme op til 2 meter sne. Så det er jo rimelig meget, ikke? Men så kan folk lave snemand også sådan lidt af hvert, ikke? Ja, og på torsdag, der kommer der jordskælv. Ja, det er jo heller ikke så godt. Men altså, som sagt, Danmark er ikke normalt, så der sker forskellige ting. Og på fredag, der bliver det vinter. Så, men altså, Danmark er ikke normalt, så der begynder solen at skinne. Jeg ved ikke hvorfor.